Før den her video den begynder, vil jeg bare lige hurtigt sige, at den her video den er sponsoreret af junkyard.dk. Så den her video den indeholder reklame, skal bare lige sige. Reklame. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har grøn på og blå lige nu. Det er to vidt forskellige farver. Okay, ej, I kan se mig i spejlet der, kan I det? Ej, vent lige. Jeg får så det i det her. Inden der den her vlog den begynder, vil jeg bare lige hurtigt vise jer try-on haul. Jeg har noget tøj fra Junkyard, jeg har modtaget, som jeg rigtig, rigtig gerne vil vise jer. Det er som for en julegave, ej. Det skal også lige sige, at alle de her ting, som jeg viser her i videoen nu, er linket i beskrivelsesboksen. Så hvis du tænker, der er noget, der er flot her, og du gerne vil have det, så kan du bare gå ned i beskrivelsesboksen og trykke på linket. Og så er der en ting mere. Du kan få 20% rabat hos Junkyard, hvis du bruger mit rabatkode, som er Singo20. Singo20. Og du skal købe for over 500 kr. Før der er den her, den ligesom virker godt kurven. Faktisk så har jeg allerede noget tøjet på. Jeg har de her shorts på. Er det ikke fede? Og det er fra Carhartt. Mums. Jeg tror faktisk, det er det badeshorts. Jeg har det med at gå i badeshorts som normale shorts. Jeg ved ikke, spørg hvorfor. Jeg føler bare, at de sidder bedre, for jeg har sådan en tynd ben. Og så har den her sorte hoodie på, hvor der står butter på. Faktisk har jeg sådan en her bare en anden farve. Den findes også i grå. Er den ikke flot? Det er bare en helt normal basic hoodie. Jeg ved godt, at jeg er meget basic i min tøjstil. Der er mange, som også skriver det til mig, du er så basic, sådan en. Jeg ved det godt. Ej, faktisk ikke sådan nogle sko, jeg virkelig har fået udskrivet her for tiden. Wow, der er de her Vans her med forskellige farver på, og de er flotte at se under. Okay, jeg har gået i den en gang, det er derfor, det er så beskidte. Mums. Apropos sko, så har jeg også nogle sko på lige nu. Mums på det scene. Ærligt talt, der kan de her sko ikke ordentligt føde. Åh, jeg prøver lige at tage dem af. Mum ser bare, okay, jeg ved ikke, at de ser lidt store ud, men jeg tror bare, at størrelsen er sådan lidt stor i det, eller sådan. Der ligger den her klods herunder, som gør den lidt stor at se på. I kommer til at flække. Så er der sokker. Og jeg har faktisk et par på nu. Alle har brug for sokker. Jeg har det med sådan alle mine strømper i, der går så hurtigt hul i, fordi jeg slider dem så meget op hurtigt. Man kan tage de her sokker på til alt, okay? Det er lange. Jeg elsker lange strømper. Ærligt talt, ikke venner, er vi enige om, at den her, den er ordentlig mums. Overvej den her jakke. Overvej. Prøv at se farven, den har sådan mint. Grøn, men jeg er det ikke, har den ikke sådan en grønlig farve. Og det her, det er fra mærket The North Face. Det kender du sikkert godt. Hvem kender ikke The North Face? Wow. Jeg har også allerede en i rød i forvejen. Jeg tænkte bare, at jeg gerne vil have en ny farve. Så sådan. Jeg ved ikke, hvad den der man udsætter Carhartt eller Carhartt. Det er i hvert fald den her. Og det er bare en helt basic. Også basic. Jeg er en basic boy, jeg ved det godt. Der er ikke så meget at sige om den her, den er meget basic. Den kan man også på til alt, er vi enige. Man kan sætte den på til alt. Mit hår, det blev så langt, altså klippet der. Jeg så bandt den her på, sådan, som man kan se så meget. Sådan her, er det fint. Jeg har sådan en kasket på i stedet for, og det er fint, ikke? Jo. Det her er bare en helt basic sort skjorte fra Junkyard også. Den er mega flot, eller sådan. Jeg føler bare, at det er sådan. I don't know, den er lidt sådan oversized, det der, jeg synes, der er cute. Apropos skjorte, 2 sekunder. Der er også den her skjorte her. Det er sådan stribet. Helt basic. Jeg ser alt for meget basic i den her video. Det her, det er også bare en skjorte, som er stribet, blå og hvid. Er den ikke flot? Det her er faktisk en yndlingsskjorte, indtil videre. Den er vildt flot. Wow. Okay venner, det var det, jeg havde at vise. Jeg håber, at du synes, det her tøj var fedt at se på, eller ikke. Så tænker jeg egentlig bare, at vloggen begynder nu. Vi ses. Jeg skal bare skynde mig rigtig, rigtig meget. Jeg skal gå, jeg skal nå bussen. Så hvis jeg ikke når det, bare fordi jeg skal filme mig selv lige nu, så græder jeg. Jeg har ikke kvarter til at nå bussen, så jeg skal virkelig skynde mig. Prøv at se mit hår. Jeg har taget handsker med. Fordi at måske man godt fryser, fordi det er rigtig, rigtig koldt udenfor. Og nu hvor du sidder der og tænker, hvorfor er det, du ser så fin ud sådan en, eller hvad det er, du synes om, og måske synes du sikkert, det er grim. Jeg synes, jeg ser fin ud. Ej, jeg skal stoppe. Jeg skal mødes med nogle venner lige nu, og så skal jeg over til et kontor. Og så skal jeg til en fødselsdag lidt senere, så. Okay, vi nåede ikke bussen, så nu skal vi vente 20 minutter. Den kørte lige foran os. Det er faktisk ret godt, Lisa. Ej, nu er den døjt på ødelægget. Ja. Det er jo. Lyset er bedre her. Hashtag er venner på bussen. Åh, oh, mom, se dig slik. Hej. Vi skal filme en video til pigernes kanal. Det er live stream. Jeg har inviteret mig selv der. Gæstestjerne. Jeg er gæstestjernen, okay. Ej, hvor ser du cute ud med den der, det er sådan der, en accessory. Det her, okay, Inger, vi siger der, det her det er Inger. Inger. Du bliver nødt til at lære at udtale mit navn rigtigt. Hvordan siger I Inger? Nej, jeg sagde det igen. Hvordan siger I mit navn? Inger. Inger? Ikke Inger. Det er lige, man siger Ingefær. Inge, Inger. Er du jysk? Nej, nej, nej. Jeg tror, hun hed Inger.
Åh, den klister virkelig væk meget op. Med at sidde her. Oh my god. Jeg ved ikke, om man smagte det af cheese. Oh my god. Altså, hvor meget har du i? Du sidder kun og mig kommer frem. Kolde mærk. Hvad sker der? Ja. Jeg er bange for, at det åbner op. Hvordan får du det ud? Jeg ved det ikke, at tage i badet. Åh, oh, her også! Pullyback her! Holy shit! Ej. Krøllene stikker bare op. Dyk op, og så må jeg gerne så gøre, så min dag er udlagt. Så jeg tænkte mig, nu er ligeglad, nu putter bare chili i mit hår. Du må ikke røre mit hår, fordi jeg er bange for det. Jeg kan bare knække det, føler jeg. Du må ikke knække det. Ej, nu er der en, der stikker op. Jeg har hårlagt med, hvis der er sådan, der er ekstra strong. Nej, det knækker. Mit hår knækker. Ja, han skal sgu da ikke have mere. Hvis det stikker. Mit hår knækseøs, hvis der er for meget på. Okay, slap af, selfie girl. Det her er meget godt. Vi er færdige med at tage billeder. Her er nemlig, så skal vi filme noget til pigernes kanal. De laver et eller andet, hvor jeg skal være gæstestjerne, du ved. Gæstestjerne! Det var faktisk... Det var så meningen, at jeg skulle se et møde i dag, men jeg troede... Eller, jeg har altså ikke et møde i dag. Jeg troede han havde, jeg forstår ikke, hvad det er. Så nu kommer bare herover som et random ego-hoved sammen med de her... Jeg er så bange for, hvad du siger til de der dilemmaer der. Så det er altid sådan lidt... Sidst der var der sådan noget lav ord med det hele, der var sådan noget gøj. Jamen! Jeg kan det ikke. Jamen, det er vi sådan noget og Inger, hun skulle rap, hvordan hun kom herhen, sådan, hvor hun var sådan, jeg tog bussen, og jeg sad med det, ja, det var forfærdeligt. Vi har det ikke. Så hvis hun siger sådan, put en hel bænd ind i den mund, sådan, det er god til, det kan jeg. Du ved, det der. Det er så sådan her, setup'et ser ud. Okay, det er fordi, meningen bare ved det her, at den fokuserer stadig ikke. Hvorfor gør den ikke det? Sinan er stiv. Ja, fordi, eller, kan I se de her flotte blokkerblom og sådan? Office, der er aldrig, der er sådan, hvordan er filmen sjukt, det? Hej, jeg er måske. Jeg sagde fyn land. Jeg troede, jeg boede i Jylland. Jeg har læst forkert, jeg har troet, at jeg bor i Jylland. Og vi documenter. Ja, ja. My way. Ej, min pande ser helt forfærdelig ud. Og highway. My way or the highway. Det er min sang. Ja, vi har også mig. We love you. Jeg er fuldt koncentreret på at køre bil. Motorvejen er ikke. Ikke snakke med at køre bil. Jeg har faktisk ikke noget mere at sige. Ej, der er golden hour. Nej, det er der ikke. Jeg har lige grædt. Okay, vi går her. Hej, Lemmy. Jeg kom til at brække mig lige før ude på gaden. Han sidder på bilen. Han stod sådan her. Lad være med at snakke om det. Jeg har stadig bræk på mine fingre. Jeg har det så dårligt. Jeg skal have noget vand. Se, hvor lækkert maden ser ud, venner. Mums. Ej, hvad skete der? Den er okay. Den er okay, bloggen. It's here! Okay, girl. Okay. What's happening? Okay. Er det så godt ud, Shamsu? Nej. Og så har vi det her Ramona. Ramona, tror jeg, det hedder. Mums. Show them! Show them! Ha! Yes! Ow! Eat it! Eat it! Det er nice! Alle bare sådan, Lea. Okay, girl. You're looking good. I'm getting to it. Let me into secret. It's a little secret. You can't keep it. Happy birthday! Hvis du var født som... Altså, det her, det gør mig rigtig ked af det. Hvad er det, du spiser? Hvorfor spiser I sådan der? Ja, så hvad gør mig ked af det? The energy in here is... Hvem? Hun skruer mig en. Very, very... Hej Lea, hvad laver du herinde? Ej, det er en flot container. Tusind tak, jeg bor her. Hvad er alt det her? Jeg sover her. Sover du der? Ja. Og det er så der, hvor jeg vasker tøj. Okay. Og så der, hvor jeg hænger tøj. Hun lægger tøj op ved siden af, hvor hun sover. Ja. Lugter det ikke fugtigt, der du sover ved siden af det tøj her, som der hænger? Nej, for jeg tager den her bordplade og putter op i min næse. Hvorfor tror du den der? This is extremely good when you have to write about all your plans. Why are you trying to cut me off? What's wrong with you? De har låst mig inden. Hallo? Mener I det der? Åben, jeg har ikke tid. Hallo?
De har låst mig inde i en garage, eller hvad det har for noget. De har låst mig inde i Leas hjem. Jeg mener det, de stykker af, de løber væk. Hallo Lea! Nå, okay. Wow, hvorfor er jeg så dramatisk? De løber væk fra mig. Jeg skal virkelig tage at rydde op. Wow, ved den nu. Venner, jeg lige kommer hjem, og jeg er rigtig, rigtig træt. Jeg tror, jeg tager bad, fordi jeg skal få alt det her. Jeg skal få alt det her fra mit hår. Jeg har også meget voks i mit hår. Jeg plejer aldrig at bruge voks. Men jeg bruger kun voks, fordi mit hår er blevet så langt, at jeg er nået til sådan... Jeg lægger det tilbage nu, fordi at hvis jeg tager mine krøller frem, så bliver det helt ned her og til. Det orker jeg ikke, og så skal jeg ikke se, og så skal jeg altid rette og sådan noget der. Så indtil der skal forklippe mit hår og sådan noget, så have det sådan her, jeg tænker. Det er så spurgt, det jeg ser lige nu. Okay venner, godnat, vi ses. Vi ses bare på et tidspunkt, når der sker noget i mit liv. Mit liv er rigtig, rigtig kedeligt her i tiden. Jeg skal virkelig også skide. Okay, vi ses. Bye bye.